Hej skat, det er mor. Mor, jeg kan ikke lige snakke nu. Jeg er jo i sommerhus med min veninde. Og det var godt, du havde din mobil tændt. Jeg skal gøre det kort, Trine. Okay. Kan du huske Folmer? Ja, altså vores gamle nabo. Ja, præcis. Hvad med ham? Han bor i din lejlighed, Trine. Hvad? Jeg har givet ham lov til at bo i din lejlighed, mens du var væk. Hvad siger du? Han har det rigtig dårligt, Trine. Han er begyndt at drikke rigtig, rigtig meget. Du ved, Kirsten gik fra ham først på sommeren efter 25 års ægteskab, og det er altså noget, der slår hårdt, Trine. Det kan jeg love dig for. Du fortæller mig da ikke, at du har givet ham lov til at bo i min lejlighed. Altså, hører du ikke efter, Trine? Er du skør i hovedet? Trine, nu skal du lige styre dig. Hvordan er det, du taler til din mor, Trine? Bare fordi du er sammen med nogle veninder i sommerhus, tror du kan spille høj i hatten over for mig? Hvad snakker du om? Du tror, jeg kender kvindekønnet nu. Jeg har selv været kvinde længe. Sidder I der og bliver enige om, alle vi andre, vi er nogle håbløse stakler? Mor, jeg kommer hjem med det samme, og du kan fortælle folk, at han skal være ude af min lejlighed om 4 minutter, ellers så ringer jeg sgu til politiet. Trine, han er i knibe. Han drikker rigtig meget, han glemmer at gå i badet. Han er ved at bukke under, Trine. Så du pusse politiet på ham? Lille møgforkældet egoist. Du forstår ikke, at jeg synes, det er grænseoverskridende, at du har lukket folk mig ind i min lejlighed. Trine, du er så streg. Jeg har da hjulpet dine veninder masser af gange. Det har jeg da. Du kan da spørge dem. Spørg dem da lige. Nej, jeg gider da ikke. Folk, man skal bare ud nu, okay? Det er et forældrekøb, Trine. Hvad? Din lejlighed, det er et forældrekøb. Nå, og hvad så? Det er en payback time, Trine. Payback time. Ej, du er syg, mor. Hold så op, Trine. For du tror ikke, jeg føler mig splittet nu. Jeg har det da dårligt over den her situation, du. Er du klar over det? Det ville jeg da også have, hvis jeg var dig. Han er helt nede, Trine. Måske overlever han ikke. Jeg føler for mig for fanden, Trine. Hvad siger Kjeld til det? Så du forstår jo ikke din egen mor.